Nej, den snakker vi ikke om, den snakker vi ikke om. Du tager meget fra in the mix. Vi kan godt tage lidt mere fart. Jeg har fået lov til at låne en Freds pult ind på værelset, og så har jeg fået købt højtaler. Jeg har jo selv bestilt en DJ-pult. Mere fart. Rap går en smæk på. Det er en kæmpe dag i dag. Det er fredag. Der er god stemning. Der er fart på. Jeg har Antisimp X UAK-trøjen på, fordi i dag der skal UAK spille i Royal Stage ind på Skråen i Aalborg. Og der skal jeg selvfølgelig med. Så jeg skal faktisk inden det er, fordi klokken er kun 12 lige nu. Og de skal først spille i aften. Vi skal på Jensen Bøfhus i dag, og vi skal lige have noget, mad der. Og så skal vi også i Fun Center før det. Og hyggeligt at have det sjovt og have det grineren. Jeg har Fred med under armen, og så hjælper han med at filme masse sammen. Ja, du ved, der skal være god stemning. Det er så meget fredag. Jeg har været på træne i dag. Fucking overkropstræning. Der er discopump. Det er fedt. Der er god stemning. Der er god energi. Det skal vi bede om. De andre kommer lige med. Er vi forsinket? Ja, det er ikke. Det er ikke så slemt. Ja, hvornår skulle vi have været her? Det var fucking halv, tror jeg. 18 minutter over. Det er ikke tiden. Skal vi ikke betale for dem? Hvad laver du? Det var sidste slå. Ej, det var dårligt, man. Han mener, at skulle pøle. Ja. Nu er du kommet til Aalborg, nu er du ude at slås. Så er det, den kommer op på 914. Det er jo fordi, jeg ikke er fuld. Det er første der rigtigt. I Aalborg, vi skal ud og uddele håndmad. Hvad er det største show, egentlig, jeg har spillet indtil videre? Hvor mange var der? 1800. Hvor mange er der i dag? 1800. Kraften er en god piste der. Lige en halv stang i, og så en gang. Er du helt sikker på det? 100. Jeg fik også en på vejen herhen, så... Hvis du er sikker, på en lille, så kan vi godt lave en lille til dig. Jeg tager en lille. Jeg kan godt nå... Ja, det er lille. Fuck, den er lille, mand. Du kan godt nå inden, eller? Jeg tager en lille. Han holder fast i en lille. Det er fint. Du kan også have en lille super, altså. Nej tak, det er fint. Ellers tak. Jeg gør mig ikke i papsugerør. De skal dø i helvede langsomt. Det har ikke været, jeg bare vil stå her hele dagen. Ja, det er sjovt, det der. Føj. Hvad er det, den er totalt sur? Kongesmåsvæs, konge! Men jeg tror, de er faktisk gode til DJ's, dem der. Halv to. Tak for det. Hvor er jeg på Munke? Jamen, jeg ved faktisk ikke, hvor fanden Munke er henne. Jeg mener, at du så os. Jeg har ellers gaver med til jer. Har du gaver med til os? Ja da, jeg fandt op. Det er til balken, det her. Ej! Ja da. Tak skal du have. Det er klar nu her. Det er klar nu. Så har vi Munke. Munke er der væk. Munke var på Drukkenborg, så jeg kører selv. Der er noget inde i tasken. Tasken er nærmest indpakningen. Jeg kan ikke pakke den. Nej, det er jo det. Formelt. Præcis, ja. Du er redningsmand. Er det det? Nej, der er plads til. Ej, XXL. 3 gange ekstra. Tak for det. Det var mere, der sagde som sådan 6XL. Det er et håndklæde. Tak. Det er fandme bare i år. Og det er sådan nogle lange underjumps, så de går bare sådan helt ned til knæet. Det er dejligt. Det er bare kan hygge sig over. Jeg glæder mig til at prøve dem. Fuck lækker. Jeg glæder mig til at prøve dem. Det er godt. Så vi skal have, hvis de er gode, så kommer jeg til at optræde meget i dem. Det er lidt lovet for det. Det er vigtigt med nogle, altså, jeg får altid... Lige hvor kuglerne til, altså du kan stå sådan her, og så er der bare... Og så vikler de stadig? Ja. Ja, det er fandme bare i år. Det er sådan nogle farverne på, du ved, der holder dem op. Det er kun, når man er blevet rigtig gammel, du ved, de hænger rigtig meget. Hvad er det her? Det er bæltetaske. Nå, det er en bæltetaske. Ja. Nå, jamen mange tak for det. Der kan være mange gode sager i. Hvad kan du have i den? Masser af kog. Hvad er den? Har I ikke haft det med? Vi skal bare blive. Har I glemt ham? Vi er i gang uden ham. Jamen, vi står og skal til at afsted, og så det er et minut over, vi skal mødes, så vi sådan, hvor er Munken? Skal være efter det? Ja. Skal vi misse færgen, fordi han ikke kommer? Ja. Han er stadig ikke Jeg ringede til ham, så siger jeg, hvad så bro, hvad laver du? Så siger han, ikke så meget, jeg er bare derhjemme. Så siger, bro, vi skulle køre nu. Vi kunne ikke vente på det. Flyver han? Vi flyver i bilen måske, jeg ved det ikke. Der er rumskibet. Det er det. Vi gør bare vores ting. Det gælder mig også. Jeg lige snakke med Munk. Han er glem 5. Skal være glem 2. Faktisk halv 2. Hold. Så tager jeg bare over i aften. Det er fint nok. Ja, ja. Skal bare lige ud af hans værre først. Så er den. Det er det. Prøv lige at se, hvordan man ser igennem det her. Ja, spændt. Hvor er det? Hvor er det?
Wow. Jeg kigger skidt. Jeg skal aldrig nogensinde spille det der igen. Fuck. Ja, men også når du løber, når du står på bolden, og du er det der. Jeg kan allerede mærke, at jeg tænker, ej mand, og så bare show i aften også, ikke? Så gider jeg ikke være øm i benene. Så det er slut, jeg gider ikke mere. Hvis derfor jeg træner overkrop i dag, så er det bare noget at slås, og så bare noget at trampe. Sindssygt, så du bruger lige vores koncert som sådan en cardio-team nærmest. Ja da, det er god cardio. Hvad fanden var det? Var det ikke der forbrændte 1000 kalorier på en koncert eller sådan noget? Var det ikke, jeg tror den viste 800, men så var der nogen, der skrev, nej den viste 200 et eller andet. Og jeg kan ikke finde ud af Apple Watch, det var første gang, jeg lige sådan havde det på. Hvordan så der med benene? Jeg har spillet udsolgt her flere gange, men ikke på den her scene. Det var nedenunder skråen. Ja, hvad er der plads til der? 800 eller sådan noget, ikke? Og her der er plads til en 1200-1300 eller sådan noget. Det tror jeg. Vær så, Aalborg! Aalborg! Slut pæk! Kræfter, du kunne tage en halv bil med. Hey. Du buster vores rekvisitter her. Ej, vi har købt den her bil, og så skår den op i to. Det er vores sindssyge crew, der har lavet den. Og så den anden halvdel, den kommer på den anden side, når vi rammer festivalen. Så skår vi lige op, og vinduerne her kan vinduerne her kan jo køre op og ned, og døren kan åbne og sådan noget, ikke? Hey! Hold var de sindssyge. Jeg er kæft i ude af front. Og det er skildet der. Åh, der dufter. Der er godt tilbud herovre. Der er godt tilbud. Kongo! Det er kongo. Ja, hold din kæft, det er blevet sagt. Ja, det er billedet. Hvad ved du mig, Tjastag? Hvad ved du mig? Det gør ikke noget, at jeg er lidt mere... ikke er så vild. Det gør ikke noget. Nej, du skal være dig. Er det ikke rigtigt? Altså, man skal bare være sig selv, du. Du er toxic derovre. Total asshole. Det er jokes. Folk kan tage det her i Aalborg, ikke? Ja, det er bare... Der får man bare en slåskamp ud af. Prøv at se, det er sådan her, jeg måler min pæk, fordi den er så skæv. Jeg har bare udsolgt. Ja, jeg har lidt jagt på i dag. Men vi får vej tilbage til skolen nu, fordi vi har lige været på Ule for at optage musikvideo. Det kommer lige for sent i dag. Ja, det det stak hele dagen, man. Ja, der er hyggeligt. Ja, der er bare hyggeligt og drukket det hele, ikke? Fuck, man. Hvad er det? Ja, klar, så smadrer det hele, man. Det bliver så fedt. Jeg glæder mig. Jeg hører, at der er rimelig top køler. Jeg håber. Hvordan ser udsolgt, man? Elsker Aalborg. Aalborg! We love you. Det er Jackson! Måske Aalborg! Ja. Jeg hoppede i shortsen engang, fordi at, der kommer til at være temperatur dernede. Jeg hopper jo ned til publikum, fordi at... Han snakker og snakker. Jeg gider ikke at stå backstage, ikke også? Du snakker og snakker, man. Jeg skal bare stå med mod, det gider jeg ikke. Scenen er for tabere. Ja, scenen det er nemlig for tabere. Det er nede ved pøblen, alle shorts sker. Ved pøblen er jo for tabe billetter. Og det kommer du også til næste gang, det kan jeg love dig. Nu er der ikke mere at pisse med dig. Er du klar? Klar. Nej! Ej, den sagde det ikke. Den gik lidt galt for mig. Åh, ja. Nu er jeg vores. Hasta la vista! Pizza la vista! Hasta la vista! Pizza la vista! Yeah.
Tag en kokke. Tag en kokke.